Der er mange, der har den forestilling, at når man bedøver, så lærer man ikke patienten godt at kende, men det er en meget intens sygepleje og omsorg, man skal have for den enkelte patient, man har. Når jeg startede på en akut medicinsk afdeling, det var helt vildt godt. Jeg kunne godt lide det akutte, og der var noget flow i det, og der var mange patienter. Og så havde jeg så en oversygeplejerske, der hed Lone, som var anestesisygeplejerske. Hun sagde til mig en dag, at Peter, du skal være anestesisygeplejerske. Når man så er sygeplejerske i et par år, så kan man videreuddanne sig til anestesisygeplejerske. Det er en uddannelse, der tager 2 år, hvor man langsomt og metodisk bliver man indført i anestesien sammen med en vejleder, man har tilknyttet hver dag. Så bliver man ansat i det speciale, hvor man gerne vil bedøve, og så bliver man oplært yderligere. Og det varierer bredt. Der er hjerte-lunge-speciale, som jeg er i, og der er ortopædkirurgien, og der er abdominal anestesi, neuro og ørenæs og hals. Hovedessensen i at blive bedøvet, det er, at man skal sove, så puls og blodtryk falder, og man stopper med at trække vejr. Alle de funktioner, som man ikke selv kan varetage, når man er bedøvet, dem skal jeg sørge for sammen med mine kolleger at varetage for patienten. Det kan godt være svært for en patient at ligge på operationsstuen, og de skal stole på, at jeg har kontrol, og jeg er professionel og vil dem det bedste. Så jeg lover dem altid, at jeg er der hele tiden, mens de sover, og jeg vækker dem igen. 90% af tiden, det er jo planlagt kirurgi, men vi kommer også ud fra, at der kommer akutte patienter. Der forventes det lidt, at når man kommer, så kan man godt se, så er der nogle folk, der ligesom træder lidt tilbage og sænker skuldrene, fordi nu er anestesien her. Vi har en kultur, der gør, at det er okay at fortælle om oplevelser, der har påvirket en. Hvis man har været udsat for noget voldsomt, så kunne ligge rigtig god til at spørge ind til det. Men nu har jeg også min kone, så vi snakker også nogle ting igennem, så børnene de er lidt sådan lidt til aftensmaden. De er lidt trætte af at høre om katastrofer. Jeg laver en del aktiviteter med mine kollegaer, ud over arbejde også. Så er vi ude og vinterbade, eller ude og løbe en tur, eller jeg løber sammen med en gang imellem. Vi vinterbader sådan et par gange om ugen cirka. Vi har en Facebook-gruppe, hvor vi skriver, jeg tager ned og vinterbader i morgen, er der nogen flere, der kommer med? Så er der altid 2, 3, 4, 5 stykker, der kommer, og så bader vi, og så drikker lidt portvin bagefter. Jeg har altid haft det sådan, at jeg vil gerne have noget udvikling for mig selv, og jeg kunne godt tænke mig også at skabe lidt udvikling i faget og for mine kollegaer, så er der faktisk stor mulighed for det. Vi har en gruppe af udviklingssygeplejersker, som mødes regelmæssigt, og så arrangerer vi noget undervisning for vores kollegaer, eller et symposium har vi også været med til at arrangere, så der ligesom kommer noget input udefra os. Hvis man har lyst til at kunne fordybe sig i omsorg og sygepleje ved den enkelte patient, så skal man vælge at blive anestesisygeplejerske. Fordi det giver den ro og den dybde, som er behov for at hjælpe, for at skabe omsorg for patienten. Og man har kompetencerne til at handle i enhver situation. Og man kan blive sådan helt glad, når man så løber hjem der, og man kommer til at tænke tilbage på den patient, der ligesom er krybet lidt ind under huden på en, på den gode måde. Fordi de har åbnet op, og man har fået glemt af deres verden. Så bliver man helt rørt nogle gange.